Godt folk på stenet, I kan slet ikke se jer. Jeg har spotlys lige i ansigtet. Træd lidt tættere på, lidt tættere på. Dig, tættere på. Dig, med telefonen tættere på. Vi vil så gerne kunne se jer. I er så pæne. I måde. Tak. Den får jeg ikke så tit. Vi er som sagt Chronicle. Vi kommer fra Nordjylland. Langvejs fra. Ikke så langvejs fra som seje, bør jeg pointere. Vi har ikke skulle flyve for at komme herind. Ja. Men vi hedder som sagt Chronicle. Vi kan godt lide at spille pisse hurtigt. Vi håber, I er med på lejen. Nogen af jer, der godt kunne tænke at vippe lidt med nakken, svinge lidt med håret her til aften. Et par stykker. Det er godt, det er godt. Så tager vi den her sang god til. Ja, det er den. Det her det er en gammel satan. Den er fra vores 2020-blade. Demonology. Og den hedder They Have Returned. Er der nogle Lovecraft-fans derude? Yeah! Yes, den her den går ud til jer.